I hej med jer derude. I Mikkel her. Vi er kommentatorer til Spansbjerg. Oddsspil Spansbjerg i dag. Vi satser på en sejr. Med mig i dag har jeg Christian Thornsen. Hej Christian. Hej. Satser vi på en sejr i dag? Ja. Det var godt. Så er vi i den. Oddsspil Spansbjerg. Ja. I starter med en dog nu til Dennis Bartman Jørgensen, hans lillebror René. Ja. Og I så fister Spansbjerg bolden. Ja, og det er farligt. Så får de en kontra. Nej. Og så det er godt målmandsspil. Ja, godt kommet ud, Jeppe. Det er farligt. Ja. Så er det Anders, der har den ude på kanten. Så løber Dahl ud, spiller han i Mats. Mats retter den tilbage den. Og til den i Kirteby. Spiller den ned til Mathias Wiby. De spiller den da fint rundt. Ja. God start for Oddsspil. Ej, det var ikke godt spillet. Nej. Ej, det var fandme heller ikke godt i Spansbjerg. Nej. Det var sgu ikke alt det. Så løber Mats ned for at tage den imod for Jeppe Hvid. Og dribler lige stille opad. Spiller den ud til Richard. Så bliver der sat pres på for Spansbjerg. Så får den Kirteby nu på kanten. Og slår den frem mod Mathias Wiby. Det er godt spillet. Ja. Ej, det... Og så bliver der Mathias Wiby frispark mod Spansbjerg IF. Spansbjerg spiller den fremad på deres frispark. Så tømmer deres i angriber Ej, det er farligt. og ned. Spansbjerg IF har den ind i Oddsspils felt. Richard presser ham fuldstændig. Og tager bolden for ham. Det er et forsvarsspil, det der. Ja. Så får Mathias Runden, spiller den ned til Mathias VP. Mathias VP træder den ved siden af. Så vil der Spansbjerg IF frispark. Det er godt nok godt forsvarsspil. Ja. Spiller den ud til Richard. Og så bliver den kørt op og tændt i Kirteby. Han tør videre til Kirteby. Ej, det er godt lavet. Sender i Dennis Bartman Jørgensen. Dennis spredder den videre til Mathias Runde. Nej, han mister den. Det er godt nok også godt for at spille Spansbjerg, men så smider de den væk. Indkast til Oddsspil efter 3 minutter spil. Der er ikke sket særlig meget. Nej. Men Tammen er jo næsten også for slip i den. Ja, det kan man så sige. Ja. Ikke godt langt kast. Ja. For Mathias Runde. Kun spil med Glejbjerg. Kom i der. Det er hvad, vi får en røv. Så tør Mathias VP. Han sender Anders Sterbet ud på tanten. Anders Sterbet. Han tager det stille og roligt. Og sætter tilbage til Mats på det hele. Så skal han spille derind. Og spiller den ind til Richard. Richard spiller den videre over til Tenne Kirteby. Og han brænder den fremad. Han bliver presset. Så slår han den op til Mathias Runde. Den bliver lidt for lang. Målspark til Spansbjerg IF.
og den bliver slået op. Den vinder Mats Bonde Helle. Han sender Dahl. Ej, Dahl når den lidt. Ej, det er farligt. Ja, det er et forsvarsspil af René og Mats Bonde Helle. Og frispark. Ja, jeg synes også, det lignede, der var så på grunden der. Ja. Der var det der Mathias Rønne. Mathias Rønne presser ham helt ud af. Og han får så med dribbel derude. Og det er godt driblet. Ja. Og det er godt spillet. Ja, Spansbjerg har den inde i Osmans felt. Der er Thomas Richard. Og de styrer på mål, og der blokerer Mathias VP. Øj, den bliver for langt. Ja. Og Jeppe får. Ja, jeg ved for den inde i feltet. Han tager det roligt. Så får den Tirteby over. Han driver den fremad. Så sender han Dennis Jørgensen. Den tommer den ned. Slår den tilbage til Spansbjerg spiller. Det var ikke godt. Nej. Øj, det er godt spillet. Ja. Så får den fri. Helt ud på tanden. Det er godt spillet. Anders der dog mod Spansbjerg IF-spiller. Og så den over. Og der tager René Barton Jørgensen for at hætte den lidt. Ja. Og der får Dennis prættet den lidt over ham. Og så får Spansbjerg spiller den. Ja, okay. Og spiller Øj, den det er farligt. Ja. Øj, det er Der er godt forsvar. forsvarsspil. Ja. Øj. Og den tager jeg vid. Der er taget. Godt taget, Jeppe. Ja. Der er lavet Mats. Og spiller Mats i det var en ikke lidt godt dårlig spillet. aflevering. Så får Mathias VP den ind midt på. René han har den ind midt på. Det bliver til Mathias. Og det er godt. Godt. Det er Spansbjerg. Ja. Så spiller Anders Derber den ned tilbage til Mats. Mats spiller den til René ind midt på. Og så spiller René den videre til Anders Derber. Anders ser Morten. Morten ser René. René vender om. Ej, kom i den. Så er der et lille. Ja, der kom så med Mathias VP. Og så I har Spansbjerg den over på højre tand. Det er godt lavet. Ja. Og så der det der René. Spansbjerg IF brottede så over, at de påstod, at det var en bevidst aflevering tilbage til Jeppe Hvid. Og der blev ikke dømt noget. Og Det synes jeg heller ikke, der var. Der er Jeppe. Der er målmandsspil for Jeppe Hvid. Det var godt. Så ser han til Tirteby. Godt forsvarsspil og godt målmandsspil. Ja. Ej, en dårlig aflevering. Ja. Det var forsvarsspiller Richard. Det er også godt kæmpet. Af Spansbjerg IF-spiller. Der var det Richard. Og indtast til Osbæk. Det er godt kæmpet ved begge hold. Ja. Richard har den. Han ser Jeppe Hvid midt på. Jeppe ser til en Tirteby helt over. Så må han nok hellere tage ind i sit mål i den. Ja. Og så er René løbet. Det er godt. Nu er der ingen, der standser ham. Jo, Spansbjergs forsvar. Og så laver René frispark. Og så der er der oppe i den. René spiller den videre til Mathias Rønne. Og indtil Morten spiller den tilbage til Jeppe Hvid. Det er også godt. Ja, Spansbjerg spiller. Yep. Og det er det der til en Tirteby. Ja. Så er Dahl løbet. Ja. Og så får han den. Dahl får den i en kontra. Så siger han Morten. Morten han tømmer den. Morten slår den ind over. Og der er nu. Det er et spil, der er et spil. Der er spillet 10 minutter på Oddsbøl Stadion, og der står 0-0. Ja. Det er godt indlæg. Ja. Morten.
Spangsbjerg. Og der kommer Anders Derbet. Og det gør den fint ud. Yep. Og ser Anders i Rashad bagud i på et fri eller på et indkast. Det er godt taget med. Ja. Ej, lidt for dårlig hårdt. Men der kommer Mathias Rønne. Nu. Og der er Jonas Bart til at spille. Det er en god kamp indtil videre. Ja. 2 gode hold. Yep. Det er topkamp. Den kommer ind. Der kommer Mathias Rønne! 1-0 til Arsenal! Hvad er det vildt, det her? Stærkt, Mathias! Det er godt hældet ind. Et typisk hjørnespark for René. Han slår den ind over, og der kommer Mathias i VP og hælder den, sætter den ind til i 2-1. Nej, 1-0. Det er godt hættet. Yep. Et 0 til Oddsspil efter 12 minutter spil. Jeg er lige der med at skrive i, at Mathias VP har strålet til 1-0 ind på vores hjemmeside. Det var godt. Yep. Det var sat med godt indlæg fra René, og det var godt hættet ind. Ja, helt vildt godt hættet ind. Ja. Frispark til Spangsbjerg. De slår den opad, og der kommer deres nummer 14 og sparker den tilbage, og der får jeg den ind i mål. Og han ser den Tirteby helt over. Det er godt arbejde, Kenneth. Ja. Og René han snyder forsvar, så dribler han selv. Og han er mega hurtigt. Det er top forsvarsspil. Eller forsvarsspil. Og det tager rulle. Nej, han sender Dennis. Nej, forsvaret hedder den ved. Ja, men det er godt kæmpet tilbage. Ja. Mathias VP ud på kanten. Det gør en fin af. For et indkast. Ja. Til at spille. Yep. Mathias Rønne tager indtastet. Han taster den ind over. Og der kommer Dennis Bartmann Jørgensen. Nej, det er jo René. Og så får Spangsbjerg den ind. Og de får frispark. Og der sparter deres målmand den op, og så får en indkast til Oddsspil. Anders Derbet med indkastet. Han ser Dahl. Nej, det var René. René hætter den videre ind til Matt. Og så der kommer Rashad. Og Mathias VP var helt tilbage og det op. Og der spiller Anders Derbet den ved. Jeg tror ikke, de kan vinde bolden. Nej. De tog hinanden.
så havde de fundet en. Eller så havde de fundet en. Ja. Og der er det Mathias Vippe slået op, at den røg ud til et målspart til Oddsspil. 15 år spillet, 1-0 til Oddsspil, målspart til Jeppe. Og den kommer op til Frederiksdal. Nej. Ej, det Ja. Christian, kan du huske koden til internet ude i sommerhuset? kan jeg ikke huske. Altså, Anita, vi er lige der med at kommentere her. kan du slet ikke huske det, Christian? Nå, okay. Altså er der indkast til Oddsspil op på i Spansbjergs banehalvdel. Og der kom Christians mor lige at forstyrre os i det hele. Ja. Det var ikke godt. Nej. Typisk mødre. De er stadig forstyrret, når vi har det så godt. Ej, det er godt kastet. Det er også godt tjekket af. Alfred, du kommer lidt for sent. Der er Tom Fredal. Jeg slår lige nu. Nøj! Tom Mathias rundt bagefter. Og Tatler. Nej, de får viderespil. Det er godt Spangsbjerg. Ja, så slår han den op til en fra Spansbjerg. Nej, han mister bolden. Der er dette Mathias. Jeg ved har bolden. Han tager det rimelig roligt. Ja. Han slår den op, der den kommer op, og den kommer op i enden. Ja. Så får Spansbjørn. Der er det Richard. Nej, de får frisparket. Typisk jeg ved, vælger at lade være med at hente bolden. Og det ligger godt. Ja. Men vi har jeg ved mål sådan døjt ind. Ja. Nu skal muren stå perfekt. Ja. Og mål. Og der er Tommeren, den røg ved siden af mål. Hvad tror du, Mikkel? Mathias Vippe. Nå, jeg troede sgu, det var Max. Du drømmer. Målspart til Oddsspil, 18 minutter spil. Det var sat for Søren Werner. Det er vigtigt, vi kommer op og hætter op til dem her og siger hej. Han slår den op, jeg ved slår den op, der kommer den Spartman Jørgensen op og siger hej til den. Ja, dommeren står ved vejen. Og så er der frispark til Oddsspil. Ja. Mathias rundt med frisparket. Og dommeren vidste ikke, hvor han skulle gå hen. Nej, Han var for doven. han kunne ikke se noget for solen. Ja. Kenneth Tyrteby tager så frisparket. Det er en typisk sten, hvor man løber mod ham. Så I tror han med at slå den til så slår den opad mod i Dennis Spartman Jørgensen. Han sparter den videre. Og så I får nu for tanden af feltet. Han ser Mats, I spiller den videre over, men mister den. Det er ikke godt. Han har ikke spillet så godt, synes jeg. Det er også Det er godt dot Spangsbjerg. dette, eller dot spil det Spansbjerg, og dot dette er spil. Ja. Og den kommer op til Mathias Vippe. Nej, han tømmer den lidt over. Og den kommer tilbage til deres målmand. De tager et stille og roligt Oddsspil med at I lader være med at presse ham. Jordan, og så slår målmanden op, og den vinder til Tyrteby. Og der kommer de Spansbjerg, og så får I et vidt ind i målet. Og råber. Ja, det plejer normalt at der. Ja. 1-0 til Oddsspil efter 20 minutter spil mod Spansbjerg. Det er for os en god bane i dag. For Oddsspil i hvert fald.
Ja, Tasper, din lillebror er her. Og så løber Dahl mod den. Der presser Dahl. Den tager Morten og vinder den. Men der var en midt på. Jeg synes heller ikke, de har særlig mange ind midt på. Nej. Jeg synes, de har mange op i angrebet. Ja. Hej, Mester Mikkel. Han slår den op. Spansfjord spiller slår den op mod en af deres tanter. Og der sømmer det er godt slået, men... Ja, men så er der rødt ud til målspark. Ja. Det er et godt spil, der er Spansfjord. Men den kommer ikke til at ske noget med den. Så er det målspark til Oksbøl. Jeppe tager sig af det. Han slår den fremad mod, nu skal jeg se, op imod René. René? Nøj, han vinder den lidt. Der er dette af Anders Derbet. Og så spiller Spansfjord spiller den tilbage. Og så Tom Morten i fuld pres, men han får den lidt. Og det er Martin. Og der er den Kirteby. Og der er dette af Richard. Nej, nu får de den. Nej, der er dette af René Bartmann Jørgensen. Så står Mathias Viby. Mathias Viby spiller til Dennis. Den spiller den til René. Så kommer den helt over til Dennis. Som Spansfjord spilleren får den. Indtast til at spille. Fodbold dernede. Er det ikke nogen Old Boys, der spiller i aften? Jo, de spiller nu. De spiller deroppe. Og den kommer frem til Mathias VP. Men Mathias får ikke noget frispark. Jeg tror også, det var film. Og den kommer over til Anders Derbet. Anders Derbet her ved til Morten Bo. Morten Bo. Han sender Mathias VP. Mathias VP, han kører. Og det han løber over. Mathias VP. Han støder. Nej! Tæt på. Og det var tæt på Mathias VP. Det er godt lavet. Yep. Jeg vil have en chili. Sådan en... Frederik, jeg skal have sådan en som dig. Bestil lige sådan en til mig. Hvad hedder den, Frederik? Frederik, jeg skal have sådan som du har. Sig det til mor. Hvad? Bestil lige en til mig. Jo. Jamen bestil til mig. Frederik, bestil lige en til mig. Skal der have en øl? Målspark til Spansbjerg IF. Han slår den frem mod, og den vinder Mats, men der er frispark til Spansbjerg IF. Frispark tæt på vores, tror de slår den ind over mod ind i Odsbøls felt. Og slår den ind over. Og den bliver dot. Øj, det er dot taget hjemme. Nej, Spansbjerg har reduceret til 1-1. Og Spansbjerg IF har reduceret til 1-1. Efter 24 minutter. Ja. Jeg skal lige skrive det ind. Skal du igen, Thomas? Det ved jeg ikke. Spillede du kamp i går? Var det det? Nej, det er indlægget offside. Ja, okay. Spillede du kamp i går? 1-1 mellem Odsbøl og Spansbjerg. Odsbøl har givet den op. Tennet Tirtby har den. Dårlig Lasse. Og han spiller den til Jeppe. Jeppe, han står lige så roligt med bolden. Ja. Og lad være med presser. Vi har lige fået besøg i vores studie her af Thomas Mortensen. Hej Thomas. 1-1 mod Spansbjerg. Ja. Er det godt resultat indtil videre? Jeg synes, vi har spillet en fin kamp indtil videre. Også kom frem til i hvert fald en kanon stor chance ud over målet ved Mathias VP. Ja.
Men det er Spangsbjerg et godt hold, spiller også rigtig godt. Det er en af de bedste C3-kampe, jeg har set længe i hvert fald. Så jeg synes, det er en fed kamp at se på, selvom jeg selvfølgelig også gerne selv vil ind spille på et tidspunkt. Nu må det skulle gerne give en gul den der. Og så den skulle da endnu mere give en gul. Yes. Nu ser vi, han giver 2. Det tør han nok ikke. Nej, ikke i den her. Men de har i hvert fald lidt. Ja, det ser sådan ud. Men er jo tilfældigt, de har lige strået til 1-1. Hvad er I set det der? Ja, det var et frispark, og jeg kunne så ikke selv se det op fra vores position oppe ved bænken, men det så ud som, jeg har fået at vide, at der var kæmpe offside. Jeg tror også, det var det Max han var inde og snakke med dommeren om, men det er jo vilkårene. Når dommeren ikke dømmer dem, så må man jo kæmpe videre, og vi får ikke rigtig fuldt vores mand inde bagved. Det er derfor, efter Jeppe han egentlig tager den første bold, jamen, så er det over til en over bagved, som er helt fri. Og det er selvfølgelig lidt skidt, kan man sige, men det er noget af det, der er rigtig svært som forsvarsspiller, det der med anden bolden, man skal følge med. Nu er vi så fortrykket. Så det er sådan nogle ting, som er svære at undgå i en hel kamp. Så sådan er det. Nu må vi se, om ikke vi kan komme op lige og få puttet en mere ind, især inden halvlejen. Det kunne være rigtig lækkert. Godt tage ned, Anders. Og så gør vi det. Ja, vi scorer bare nu, og så... det gør vi så ikke. Men vi tog også se herfra, at der var offside på. Okay, jamen, så jeg stoler på jeres dømmekraft her. Yes, super. Jeg vil sige tak til Thomas Mortensen. Slet. Det er godt lavet. Ja. Det er lidt sjovt, det der. Jo. Nej. Godt taget, Jeppe. Det er godt taget. Ja. Det var godt taget Jeppe lige for. Ja. Hvad skete der? Så det. Han har vist en forstuet finder. Den tror jeg, han slog. Ellers slog han siden med at lande lidt forkert. Tror jeg. Men nu er han klar igen. Der kommer indlæt for Spangsbjerg på hjørne. Kommer Jeppe. Det går godt. Jeppe kommer op og driver den. Det er der målmandsspillet det der. Og så Mathias Viby. Mathias Viby får rødt. Han når lige at få prættet den videre. Og der er Tom fra Dahl. Han er hurtig. Dahl. Er der ikke frispark? Nej. Det ligner et lidt skulder. Og den kommer op til Morten Bo. Nej, målmand får den. Nøj. Det er sat med noget løbet for Morten Bo af. Ja. Og deres træner lyder til at være lidt hissig. Ja. Det skal de jo også være, ellers spiller man ikke. Nej. Så godt. Der får Spangsbjerg. Og så sender de om. Nej. Det er godt taget, Jeppe. Sådan, Jeppe. Sat med godt taget, Jeppe. Fortæls, hvis I tager Jeppe, så er det bare set sort ud for dem. Ja. Og så har vi en anden dygtig målmand, hvis det er. Vi er jo lige så dygtige herude i Ørtsbæl. Ja. Kommer de ind og forstyrrer det hele. Ej, gutter! Hvem fanden det, der har den værste væk? Hold på den, hold på den! Det er godt der. Her må du gerne så. Ja. Var du ikke i? Et efter 30 minutter mellem Ørtsbæl og Spangsbjerg. På Ørtsbæl stadion. Og de får den op. Der er han er fri modsat. Ej, der kommer jeg vid. Han styrer. Der kommer Richard. Der er taget Richard. Richard når lige at redde den ind på stregen. Hvis Jeppe havde tacklet mig, og han havde ramt ham, så tror jeg, det havde tosset det røde kort. Nu skal de passe på. Ja.
De ligger altså godt, dem der indlæg fra Spangsbjerg. Yep. Ja, der er de når. Og den kommer ind. Og der er Sparta René den ved. Og den kommer ud til Mathias VP. Nej, men... Og den kommer ud. Og den lader ind. Der er det Richard. Og der er Tom. Og Mats han får den. Han ser Morten Bo. Og frispark til Oddsspil. René løber mod Anders og får den, og så spiller René den i den. Og så sender Anders René. Det er en god bold. Ui. Spangsbjerg når det der den op. Indkast til Oddsspil ned på deres banehalvdel. Det er sådan lidt lige. Ja. Men bolden er meget nede mod Spangsbjerg. Yep. Og den kommer op nu. Og den hætter nu over til dem. Så får han det er den. godt lavet, ja. Og der kommer Anders tilbage. Det er dot til Spangsbjerg. Spangsbjerg slår den nu. Nej. De har den ind i feltet, og han styrer dot det Mathias. Mathias runder lige at få den ind på hans fod og fretter den lidt. Mortenbo videre til... Nej, Spangsbjerg spiller. Offside på Spangsbjerg. Nummer 10. Og den kommer over til Mats Bunde. Mats Bunde slår den op på Frederiksdal. Den kommer. Frispark til Oddsspil. Jeg synes også, der er frispark til... Det er Mats Bunde. Jeg synes også, der er frispark til Spangsbjerg. Ja, det lignede lidt et. Ja. Men det blev ikke dømt. Nej. Mens der var det. Ja. Kommer ind. Dommeren kan jo heller ikke se alt. Det er sådan dog, hvis der er ved Spangsbjerg. Nej. Det er oprettet videre Richard og Ten Tirtby spiller videre til Richard. Richard spiller, og den kommer ud til Anders Stappet. Nej, det var René, der får den. René spiller Anders Stappet, og Anders Stappet lopper den over ham. Og spiller den tilbage til René. René sender sin storebror Dennis, og Dennis sætter den videre. Så kommer Morten, nej. Og så får Mats den nede i forsvaret. Mats spiller Morten. Morten spiller den videre til Mats. Det er dejligt, Victor Jensen er gået. Ja. Og den kommer til René. Så kommer Dennis. Nøj. Og så flytter han sin egen spiller. Lige ind i maven. Nej, det var i hovedet. Det var godt ramt. Ja, i the face. Ja. Og så kommer Spangsbjergs assistenttræner lidt blind med vand. Han er lidt stor i det. Ja. Han løber med en spand. Ja. Nu er ved at komme op igen. Yep. 1-1 mellem Oddsspil og Spangsbjerg. 10 minutter tilbage i første halvleg. Og så laver de fair play i Frederiksdal. Han sparter den ned til deres målmand. Ja. Eller sparter den ned til deres spiller nede ved hjørnefladet. Og spiller de videre.
i halvlejen. Du må gerne have det med heroppe. Okay. Det var bare lige for at være sikker. Ja. Det der Anders der. Anders ser Richard helt bagud. Richard tæmmer den. Så Richard, han tager nogle meter. Han spiller den over til Marts Bonde. Marts Bonde vender om og spiller den i den til Richard. Richard, han tager nogle meter. Den og spiller den tilbage til Marts. Marts ser Morten Bo. Morten Bo spiller den tilbage til Marts. Jeg tror godt, det er lige at spille til Marts. René spiller den også tilbage til Marts. Marts han sender, og så rører den ud til indtast. Ja. De er vist godt lige at spille Marts. Ja. Det er det der. Nej, de får den. Og så er det Richard. Og det der. Nu i. Det er det der Mathias. Frispark. Frispark til Spansbjerg IF. Og nu stretch. Er det et eller andet ude? Spansbjerg IF slår den ind over. Ja. Den kommer ind over nu. Den ligger jo Og den også er der. Og der hætter til den, men den går ud til målspark. lidt for højt. Ja. Jeg synes, de er Men- gode på hovedstød, men de dækker ikke opboks. Nej, men de har også mange høje på holdet. Ja. Det er nok derfor, de slår på hovedet. Og Dennis Barton Jørgensen, som er anfører, han er lidt sur nu. Nogle lidt følger i deres materialer. Det skal de være lidt bedre til. Og den kommer op. Mats Bonde nej. Og der er det der Tentjerby. Tentjerby spiller den tilbage til Richard. Richard får den ned til Jeppe. Jeppe slår den fremad mod... Nej, den går ud til indtast. Og så er Thomas Mortensen klar derude til at tømme den. Men det var han bare et saldo til. Den ligger oppe i 3. Ja, Det er jo godt, han er så høj. Jep. Thomas Mortensen, som vi snakkede med for. Og den kommer ned der. Han Og er så hurtig. Anders. Og skyde udefra, men den var tæt på at ramme målstavlen. Han er hurtig på benene. Ja, målspark til ret spil. Og den kommer op, den kommer op, vinder. Og i Dahl han svært nå. Og den kommer ud til indtast til outspil. Men den er hurtig dag. Ja. Hvad? Ja. Nu har jeg lige drukket vand. Hvorfor? Vi filmer. Frispark til Spansbjerg IF. De får mange frispark. Ja, Spansbjerg i for mange frispark. Og så slår de den ind over. Han slår dem også godt. Ja. Den er farlig. Og så får jeg viden derinde. Sparter René den væk. Og så får han den den. Og slår den ind over. Nej, han venter.
Og så spiller han tilbage ud fra Spansbjerg. Og der kommer Dahl. Og der kommer Richard. Nej, den bliver sendt videre. Og den kommer slut udefra. Frispark til frispark til Ebvid. Tæt på i mål til Spansbjerg IF. Så kommer Oddsspillets holdleder Tipper, som er hurtigt ind på banen med sin store lægetaske. Han er sluttet til sit job. Kasper, jeg er klar til at... Vores smarte holdleder, han har nogle smarte solbriller på i dag. Jeppe Hvide blev frispark ned i sit trækfelt. Han slår den fremad mod Mathias VP. Mathias VP hætter den videre. Dennis Jørgensen. Dennis Jørgensen spiller sin lillebror René. René han ser Morten Bo helt over. Det er godt spillet. Morten Bo. Han laver slutfinden. Nej, den kommer... Nej. Det er godt spillet af Oxford. Ja, og den kommer frem. Spansbjerg IF. Og den Tirtby hætter den tilbage. Nej. Det er ikke godt. Nej. De er mere fremme. Ja, og dribler. Og så får den i Spansbjerg spiller. Han spiller den tilbage. Og så det der René. Spansbjerg har den. Der bliver lavet frispark, så Mathias VP han tører. Han er Dennis med udenom. Nej, han dribler. Så ser han, nej. De spiller godt sammen. Ja. Spansbjerg. Yep. Og så får højretanden dribler. Han spiller den midt på. Der er det der til en Tirteby. Det er mega godt. Fortsat at spille. Indtast til Spansbjerg IF. Og han slår den frem til Tirtby. Han kunne ikke tæmme bolden. Og så der assistenttræner og råber, jeg har den. Så slog han til at tømme den, så tog han efter ud af det. Ja, så måtte han løbe efter den. Ja. Og nu er der snart halvleg. Til Spansbjerg. Han tager den frem. Og tommer op. Han tør. Nu påtager den. Og slår den ind over. Nej. Få den væk. Og den tommer. Jeg tager det. Og den tommer op til René. Nej, han kan ikke se noget for solen. Den tommer til Mathias VP. VP sender Dahl. Dahl spiller Dennis. Dennis og René. Så er René tørt. Nu kommer der pace. Det er tæt på. Ja. 1 minut til halvleg. Vejret er dejligt. Stille af. 1-1 på Boldklubben Vestjysten Stadion. Lerdot. Og den kommer ud til Mats Bunde Helle. Mats ser i René. René styrer selv. René, nej, den Tirtby hætter, og den kommer ned til Jeppe. Han kan desværre ikke nå den.
Jørgen til Spansby IF. Næsten var halvleg. Ja. Han slår den ind over. Og den tommer. Jeppe Hvid kommer ind og botser til den. Frispark til Jeppe Hvid ind i feltet. Der bliver godt nok kæmpet og fightet i den her kamp. Jeppe han er blevet meget tacklet. Og Jeppe Hvid sparter den opad. Og mod Dennis. Ja, Dennis er der videre. Der tager René. Og der tager Mathias VP. Ja. Indtast til Spansbjerg IF. Nu tror jeg snart, at kampen er ved at blive færdig. Med første halvleg. Ja. Indtast til Spansbjerg igen. Så er halvleg færdig. Så skal vi til at begynde anden halvleg her på Hotspur Stadion. Et mellem Hotspur og i... Den er startet. 1-1 mellem Hotspur og Spansbjerg i efter første halvleg. Anden halvleg begynder nu. Ja. Jeppe Hvid skal lige ned målt. Ja. Og et pølse du her på Hotspur Stadion. Hvis jeg skal måle for 1-5 i målscore, så er det helt klart en 5'er. Det er ikke med ro, de her franskfløter. Så er vi startet her på Hotspur Stadion. Er du presser hårdt? Ja, Hotspur presser hårdt til at starte med. De ved, hvad de står lidt Spansbjerg. Så Tommer de og presser den. Så Dennis sætter den op. Så Tommer Spansbjerg spiller og hætter den. Der Tommer Mathias VP og spiller videre til Dennis. Dennis dør, så får René den. René spiller den videre til, til Mathias VP, men han mister den. Han kommer over til højretanten. Han dribler. Nej, venstrehand. Så slår han op, men så er offside. Men det er ellers start, der møder Jeppe Hvid. Ja. Lasse, hop lige ned. Mål, eller i offsiden op til Fredal, men han tager et head til Tommer og Anders Starbet. Anders Starbet sparter den bagud. Han når den lidt. Så kommer den op til angriberen. Heldigvis var der ikke nogen, så Richard sparter den ved. Ej, kommer du mere mad til mig? Nej, til mig. Og sparter Anders Starbet den ved. Ja. Stopper Spansbjerg. Der kom lige Mathias VP. Mathias VP, han presser ham fuldstændig. Sparter den tilbage til Anders Starbet, og Anders Starbet sparter den opad. Indtast til Hotspur. Ja. De er gode. Ja. Han kaster den op til Frederik Dahl. Fra Dahl her, nyest kommer Morten Bo. Nej, han bliver Kæmper tabt. fint nok. Ja. Midterforsvaren har den. Han sparer den tilbage til målmanden. Målmanden, han bliver presset af Dahl. Han sparer den fremad. Og der kommer den. Og så sparer Mathias Runde den ved. Og mod til venstretanden. Venstretanden, han dribler. Han dribler. Han slår lige nu. Nej, det er det, der er til Tirteby. Anders Starbet sparter den ved. Og han kommer op til Dalle. Nej, Dalle kan ikke nå den. Og så kommer Dalle. Han sparter udefra. Øj, det er der grebet af Jeppe Hvid. Jeppe Hvid sparker den op mod Dennis Jørgensen. Ja, Dennis Jørgensen. Han er blevet Tommer Dahl.
hurtig. Ja. Og de stod efter os. Syg kælling. De stod efter os. Hvad sker der for det? Vi har været søde mod dem. Vi har rosen så meget for det her. Kom så, Mathias. Han var lige ved at ramme mig. Sindssygt kælling. Mathias han taster. Den kommer ind til, fra dag. Fra at hente den videre. Kom Mathias nu. Tæt på et tidssats. Mortenbo. Morten påstår for han. Så kommer René op i den hovedstol. Jeg hætter din vetsbrændbjerg. Nej, Mathias Rundt tager den åben. Der er Tom tilbage, Dahl. Indkast til opspil. Var der hånd? Så var det ikke helt. Det synes jeg lidt, der var, men jeg kan ikke helt se det ordentligt. Der må altså Anders Sterbert spiller den tilbage til Rashad spiller den videre til Ten Tirby. Ten Tirby spiller den op til René. Nej, der kommer der en forsvarsspiller og spiller den lidt. Langt væk. Ja. Og så er Thomas på sejlen. Ja. Men så kommer en anden ind og tager den. Men det er noget nyt, han ikke kan løbe. Nej. Kom op til René. Det kan godt af. René han dribler. Så laver han Nelle på dommeren. Og de er godt lavet det Så ser han Mathias VP. Tommer Dennis. Jørgen til opspil. Og så bliver tilskuerne skudt ned. Ja. Jørgen i den. Og så blev den sammenskudt ned i den. Det er hvis der bliver styret efter hende. Ja. Jeg skulle ikke lige held med hende. Nej. Indlæg for René. René slår den ind over. Det er dødt. Ui! Den rammer stolpen. Han skyder selv. Så René. René han slår den ind. Nej. Ui. Nej, Morten mislykkede med en net. Anders står ude i feltet. Ui. Og der kommer Mathias Runde og sprætter den midt. Og Spansbjerg har den. Der er dættet Mathias. Og Mathias. Og Leif han brotter sig helt vildt. Godt kæmpet af Mathias. Ja. René tager sin tilbage til Mathias Runde. Han siger selv, nøj. Jeg var sat med at starte skud af Mathias Runde. Ja. Det var også godt indlæg lige før. Ja. Resten. Så rammer den stolpen. Og i stedet for at tage en Tirby ned i forsvaret. Sparer den stille og roligt tilbage til målmand Jeppe Hvid. Jeppe Hvid sparer den over til Ten Tirby. Ten Tirby dribler. Ten Tirby ser René. René spiller den videre til Mats Thyrenvedt. Han blev presset. Og den kommer Mathias Runde. De slår den ind over. Og den kommer ud til Anders Sterbet. Anders Sterbet sparer den ved. Nej. Og den kommer op. De kæmper godt for den. Ja. Det er også Sterbet. Højt hen. Nej. De skulle ikke få tilfreds med dommeren. Nej, det er i hvert fald vores sidelinje og live i hvert fald lidt. I Dennis og Renés far. Han er helt oppe at tøre i dag. Ja, de skal jo også vinde. I er også live.
Og den kommer ind over. Og der kommer Richard og hætter til den. Og da Richard der sprætter den væk, så kommer René i fuld pace. Og han bliver tacklet. Men der bliver ikke dømt noget. Og så får han. Og så der Mathias Rønnen der er deroppe. Godt kæmpe René. Ja. Og den kommer. Og de presser ordentligt. Ja. Og der kommer Dennis i fuld pace. Han spiller René. Så sender vi Dahl. Så er Dahl løbet. Nu i. Det er et godt målmandsspil. Ja. Og den kommer op Mats Bundehelle. Og den kommer, så kommer den over. Mathias Rønne. Han sprætter den ned til Hjemvid. Der er dækket af Mathias. Ja. Så kommer den op. Så skal det her komme mål. Og så kommer den op. Hjemvid sprætter den lige op til Mats Bundehelle. Så ser Mats Dennis. Så kommer, Mathias BP ud på den. Nej, Og spiller lige ud. til en Spansbjerg spiller. Ja. Og den kommer. Der kom den Tirby og dættede den. Så kommer den Tirby til Dennis. Så dribler Dennis. Dennis ser René. Han tipper den over. Der kommer René. Han fik den lige i hovedet. Ja. Målspart til Spansbjerg IF. 10 minutter spil. Og så sagde der 1-1. Været dejligt. Kom så et spil. Det er et mål. Udskiftning for... Spansbjerg IF. Og så er vi i gang igen. Ja. Og deres målmand sprætter den opad. Der kommer René. René han ser Dennis. Dennis han stiller sig. Så sender Dennis sig selv. Nej. Så får René den på et indkast. Nej, han tager den tilbage til Mathias Rønne, så han får lov til at tage. Mathias han taster den op til Dennis. Nej, de vinder den. Ole vinder den. Der er dættet, Mats. Og der brotter Mats sig. Mats er sur over det. Ja. Det var hurtigt. Yes. Og han kommer ned til den Tirby. Færre spillet. Ja, det er godt. Ja. Kommer over til Richard. Richard spiller den tilbage til Tennet. Vi spiller godt sammen også. Ja, Tennet tager den lidt frem. Så kommer nu i. Der er løbet Mathias. Godt, det er forsvarsspil af Spansbjerg. Ja. Og den kommer tilbage til den Tirby på indkastet. Og den Tirby tømmer den. Han spiller den over til Richard. Richard tømmer den. Nej. Så får Spansbjerg den. Så der. Nej. Den Tirby rammer den net. Så tager man den helt tilbage til at vide. Så presser de den. Så får Madsen. Madsen sætter den over til Richard. Richard. Nej. Jo, der er det. Jeg vil nå lige at få den væk. Så kommer Richard. Frispark til et spil. Richard. Det er godt kæmpe. Jeg har fået det. Ja, Richard. De kæmper godt begge hold. Ja. Ej, det var ikke godt at kende. Nej. Den skulle han vist have. Yep, det var en fejl. Ja. Og fejl til Sten. Ja. Og der tog vi lige høre vores medkommentator brudt lidt. Når man skal, så skal man. Ja. Og den kommer. Spansbjerg. Indtast til et spil. De spiller godt sammen begge hold. Ja.
bliver nok. Ja, det er faktisk dejligt. Det ved jeg ikke. Det er helt dejligt. Det håber jeg. Dennis tømmer den. Nej, så får den. Nu sparter han fremad. Han kommer. Der er det der tændigt. Så glider der spiller, og så kommer han frem til Mathias Røn. Så de når lige at få den. Så står man ned til Jeppe. Og den kommer op til i Dennis Jørgensen. Dennis Jørgensen er videre til René. Ui. Så får der målmanden. Og det var en smart tømning af målmanden. Ja, han lavede lige med hovedet. Ja. Og den kom frem. Han hætter den videre. Og Anders Stabbet sparker den lidt. Så kommer Morten i fuld pace. Og Morten får prættet den videre. Nej. Jeg ved ikke. Nu skal vi til at have et mål. Ja. Indtast til Spansbjerg på Spansbjergs banehalvdel. Det er jo hernede, det skal ske. Ja. Han kom frem. Der hættede Anders. Han taster den frem. Kommer. Og spiller indtast. I spiller godt. Ja. Han kom frem. Nej, jeg kan ikke tage den ud. Der er det der René kom tilbage den. Der kommer Richard bare spiller den fremad. Ja. Væk med lortet. Ja. Der lader Anders. Stærkt lader Anders. Richard spiller den videre til Tennis. Tennis slår den op til Dennis. Så er Dennis løbet. Og spil har den. Så kommer Morten Bo ud, og en kommer Frederik Blot. Frederik Blot, når de har det op på angrebet, og så der Frederik Dahl ned på højre kant. Ja. Morten Bo, som blandt andet der er sket noget nyt ved, han har fået klippet hår. Så blev det ikke til mål til Morten i dag. Nej. Indkast til spil. Ja, Mathias Runde tager som frem til Frederik Blot. Frederik Blot, der er stammet af, så kommer. Nej, målspart til Spansbjerg IF. Spansbjerg. Og den kom frem. René. Ui. Og der kom de og hætte. Og Richard når lige at få prættet over ham. Så kom Mathias Runde. Indtast til Spansbjerg IF. Der er ikke sket til mange. Nej. Vi skal have maks et mål mere. Yep. For at holde liv i oprydningen. Ja. Og den kommer. Nej, øj, det er en dårlig aflevering, det der. Lukas er bare ved kære nu, ikke? Ved du hvad? Far har spurgt Mette, om du kan køre med Mette og Mikkel og dem hjem. Vil du gerne det? Så kan vi noget. Så er det Mette, du skal køre med hjem, ikke? Skal du have en... Og den kommer. Lidt penge til en sodavand? Og den kommer op. Godt det, Richard. Frispark til Spansbjerg IF. Lasse og Oscar, vi kan ikke se jer en meter længere tilbage, også Tærke. Kommer ind de der store drenge der, de buller jer simpelthen ned. Oscar. Frispark til
Spansbjerg IF. I laver den typisk, hvor slår den ind over. Ja. Og den kommer land. Han laver nogle gode indlæg. Ja. Nej. Og den kommer over til Mathias Rundesmann. Han dribler ud af, og så dribler han stadig ud af. Så prøver han at tage den tilbage. Og slår den ind over, og den kommer der ind over. Og den kommer der, Richard. Og så presser de dem. Nu. Målspart til at spille. Vi skal til at have nogle mål. Mikkel, der er ikke så meget strøm. Jeg var på energisparen. Hvad for noget? Der står den der 20% skal trykke energisparen. Ja, den sidder bare på topladningen. Bare lad den sidde sådan. Spansbjerg IF. Nej, BV Boldklubben Vestjysten har målspart. Og den kom frem. Dennis Bartmann Jørgensen. Det er godt lavet, René. Dennis. René. De spiller godt bolden rundt. Mats sender Dennis. Dennis styder. Nøj. Det var godt stud. Emil. Så du, om den havde strøm? Var der den der strøm til? Målspart til Spansbjerg IF. Hvad til? Nå. Det var lige meget så. Målspar til Spansbjerg IF. De sparter land. Ja. Og den kommer op til Mathias. Og så får Richarden. Så sparter den tilbage til Jeppe Hvid. Fornuftig valg. Så Jeppe han tømmer den, tager et stille og roligt, slår den op. Den kommer op til Dennis. Ledot. Den kommer til Dennis. Og Dennis. Og den kommer tilbage til Mathias. Nej, det er blot. I blot. Ja, indirekte frispark til Hotspil. Ind i feltet. Indirekte frispark til Hotspil. Så er der i stænderien. Bangsbjerg. Er det et eller andet med, hvis målmanden tager den tilbage på en tilbagelænden, så er det direkte rødt kort? Nej. Nå, det. Den skal røres, jo. Ja. Det er indirekte. Ja, men så triller han bare hen. Ja. Nej. Og den kommer tilbage. Nej, det står jo hele lortet derinde. Og den kommer. Man skulle måske have stillet ind på Stopper Richard. Ui. Der er det, Richard. Og den kommer ud til indtast Spansbjerg IF. Det var ærgerligt for os. Så dommeren... Ja, det er det gule kort, dommer. Og den kommer frem. Den vinder i Mats Bonde. Og den kommer Mats Bonde. Han dribler over til Tjertby. Videre til Dennis. Han blev sur. Og så tager Mathias Sveby. Ja. Og så tager man op. Kommer Richard. Nej. Jo, der er det Richard. Og så får han den. Der er et set dommer. Der var offside. Det er dot set. Det synes Spangsbjerg spillerne ikke. De brotter sig rimelig meget, men de spiller til den også dot. Og den kommer Richard får den videre til Ten Tjertby. Han tømmer den. Så ser han Anders. Anders er lige ved at falde over bolden. Anders dribler. Så får de den. Dot, det er tændigt. Kommer. Dot, det er blot.
Og så kommer Anders. Der driblede Anders. Så Anders driblede. Så ser han VP. Oj! Så kommer René. Og I kan se det ellers. Nu. Og den kommer tilbage. Dahl. Dahl ser den helt om. Kommer op til Dennis. Nu. Jo, Mathias VP. VP. Nu. Inden her shotspil på Spansfjords banehalvdel. Lad være Gud gå på efter. Jeg synes også, der var lidt frispark. Ja, lidt frispark, men det er fedt videresspillet jo. Ja. Men jeg synes, der skulle have været et gult kort der. Ja, den rammer jo Ja. højt op. Blot med et langt indkast. Han taster den ind over. Og lader dot ind til Dennis. Nu. Og så kommer den frem. De får den ikke ordentligt Så knæet. hætter de, ja. Og Blot, han får den udfældet. Han sparer den tilbage til den Tirtby fornuftigt. Så ser han, den Tirtby slår den ind over. Der kommer I. René. Nu. Runde presser. Indkast shotspil. Dennis Nielsen griber den derude. Og han er jo lige indtastet, typisk Dennis. Blot med et langt indtast den. Jeg tror, han slår den ind mod Dennis. Ja, det gjorde han. Og der slår den ind. Den kommer ind til Dennis. Ja. Nej, den kommer ind til René. Nej, forsvaret hætter den lidt. Og der kommer Mats. Blot slår den over. Og der kommer den. Så får Richard den. Op til fra Dahl. Fra Dahl slår den tilbage til Tennet. Det er en spændende kamp. Ja. Østspil har meget spillet. Yep. Så dribler Tennet. Tennet slår en bold op til Mathias Røn. En bold. Ej, tager vi dem. Nu er dot løbet, Rønne. Indtast til Spansbjerg. Spansbjerg taster den fremad. Op imod. Der tager Mats. Indtast til Spansbjerg i den. Målmand, det er dig, der skal ud. Graverende fejl, du lavede lige før. Ja, vi har Flemming Thorlund her på min venstre side, der brotter sig lidt til målmanden. Og Spansbjerg tager den fremad. Og den kommer op nu. Og den kommer op til Mathias. Og Mathias bretter den. Og den kommer. Mats på den hellere sender Mathias. Mathias. Det er Blot. Blot skyder. Jørgens Bart. Emil. Prøv lige at få fat i Brent Fuglberg, Sims der interview. Han er lille derhen. Prøv lige at få fat i ham. Indlæg det for René. Han slår den ind over. Den kommer ind. René. Brian. Jørgen i den shotspil. Kom ind over. Kom ind til Dennis. Jeg spiller jo helt fremme, fordi der skulle ske noget i angrebet. Nej, jeg skulle have knaldet på stykker ind, men Brian. de har en af deres bedste kampe, deres målmand, så det er lidt ærgerligt. Jeg skyder sgu ellers med begge ben, og der er mange, vi er 6-4 blev den. Hvad siger du? Hej Brian. Hej. I taber desværre i dag. Hvad skete der der? Ja, men der sker jo det, at jeg sætter mig ikke ind selv fra starten af. Så der bliver ikke det der rytme i spillet, som jeg egentlig gerne vil have. Men så kommer jeg ind i anden halvleg, og det går sgu egentlig skide godt. Har egentlig 2 store kæmpe chancer. Men det er en af de bedste dage, deres mål man har haft. Det må ikke være nogen hemmelighed.
Hvem tror jeg sviger mål? Ja, men Claus han scorer en par stykker, og Lars Forborg scorer en par stykker. Så er det vist det, tror jeg. Men en okay fodboldkamp. Ja. Vi har egentlig aldrig tabt til Glejbjerg, men det gjorde vi så i dag. Hvad? Jeg har aldrig spillet på. Jo, det gjorde vi i 73. Så det var en god kamp. Ja, hvem var den bedste i dag? Ja, men altså nu kan man jo ikke, som træner kan man ikke sætte sig selv på som dagens spiller. Men jeg er i hvert fald en af dem, som måske skulle nok have de fleste stemmer. Men det blev Erling Fies. Han har spillet 400 kampe på første hold, så det blev sgu ham i dag. Jeg vil sige satse på en fuglevær. Ja, det er i orden. Kan I have en fortsat god dag så? Så er det måde. Typisk Brian. Han har rettet hun sig selv. Eller i søger hun sig selv. Ja. Og det er ham, der er træner. Han synes, han var den bedste. Ja, det er noget nyt. Han er død til fodbold. Nej, tak. Nej, tak. Og den kommer op. Og i chatten spar den med. Den Tirby, der er det op til nyt. De kæmper sådan lidt. De slår lige over. Nej. Forvæt. Der er det, Jeppe. Jeg vil spare den fremad. Så er Dennis løbet. Med forsvaret hedder den ved. Så kommer Mathias VP. Dot VP. Det er dot simpelthen det der. VP dribler. Så sender han den tilbage til. Nej, han dribler videre. VP ser Mats. Mats ser videre ud til René. René ser Mathias Runde. Mathias Runde tøber den. Og sender ned til Mathias VP. Mathias VP dribler. Og så bliver der lagt om frispark til Mathias VP. Og den kommer helt over. Helt over, der kommer Mats. Nej, han dribler. Og der, nej, det var han ikke for lov til. Der er dættet i René. Så tager man den op til Dennis. Op igen, VP. Og den kommer op til Blot. Med forsvaret hedder den ved. Blot, han presser. Ui, der er dættet Blot. Så tager man René. Dennis god presser. kamp. Ja. Op i hænder, målmand! Og den kommer op. Og den kommer op. Der er dættet Mathias. Og den kommer frem. Frem til angriberen. Der er Jeppe. Jeg ved ham ud i den. Så tager man der en dobbelt udskiftning. Den i Tirby og i Mathias Runde derude. I en tommer i Mikkel Dyrslund og Mortenbo. Spiller godt. Ja. Men Sparsbjerg, de spiller også rimelig godt. Frispark. Jeg kommer lige om lidt. Men det er en god kamp. Halløj, jeg er gammel videoreporter. Wow. Det er godt frispark herfra. Men de får den sgu slået væk. Det er godt af Dennis. Dennis driver den frem. Så er der fart på. Blok, han lå i godt løb. Han lå dybt. Blok, 1 mod 1. 1 mod 3. Spiller den ud til Dennis. På kanten af feltet. Skal han ikke bare skyde? Det prøver han også. Og så er der frispark. Der er ikke frispark. Nej, der er indkast. Så er der indkast til. Afspil. Og Blok er ude og kaste den langt. Ja. De har ikke taget mange inden. Jeg vil sige tak for i dag. Så er jeg tilbage igen. Så kommer ned. Mikkel dribler. Mikkel ser Morten. Morten spiller Mikkel. Mikkel tømmer. Mikkel ser Morten. Morten dribler. Så er Mathias. Indkast til Otsby.
oplader den. Tino stille. Og den kommer til Mathias. Mathias er skud! Godt skud, Mathias. Kom tæt på. Ja. Nu er den oplader. Prøv lige den, der ser den oplader. Det kan jeg ikke, så skal jeg ud. Var den ude dernede? Den ser lidt ud. Jeg tror, det er derfor. Målspark til Spangsbjerg. Han sparter den opad, og den kommer op mod René. Og det må ondt. Mathias VP, og den kommer op. Jeg synes, den ligger meget nede, VP. Ja, Mathias VP. yep. Og sparter den opad. Kommer op. Og den kommer op. De smider sig jo til højre, men... Der var også nogle sådan perler til der. Frispark til Spangsbjerg. Og så kommer der også nogle voksne. Det skulle da fedt. Slår den ind over. Kommer op til midten. Der tager Morten. Mathias VP. Og den kommer ind over. Hvis jeg til der ved. Kommer. Så om det er frispark! Kom nu kæft. Du står et andet sted så. Det er vældig meget lige nu. Hold nu munden. Fanden kan han løbe? Ja, løb 5 år rundt der. Det er sandt blot kom din tipper. Skipper. Jeg synes tipper har været dog forholdet i dag. Han har stadig vigtige løb, Ja, man har brug for. yep. Spiller en god kamp i dag. Ja. Så sætter de Tauer til at varme op. Thomas Mortensen? Ja. Når han spillede med dem sidste gang. Hvem? Nå, man må godt rykke op. Det er min fejl. Mathias er på vej ud. Nej, han stiller sig bare ud på kanten. Så løber Dennis ind på midtbanen. Så står vi på ude ved træneren. Fra Dalsbarn ned til Lars i barn. Barn dernede. Vi er over i midterforsvar. Og den kommer. Og den kommer frem. Mortenbo til munden. Kommer rundt. Ja, så langt. Og den kommer. René har bolden. Spiller Dennis. Dennis tør. René. Dennis. Dennis tør. Dahl. Dahl. For ingenting. Ja, jeg synes, Og der den er kom lidt frem. frispark. Ja. Og så kommer den. Middeldyrslund. Dotlaget. Og den kommer. Tilbage til Jeppe. Ud til Bo. Jeppe ser videre. Så er Morten hørt. Han har pace i dag, Morten. Tilbage til Mats. Mats spiller i Mathias. Mathias spiller René. Nej, han ikke forstår mig. René har lavet en elle på en. Og den kommer op til Mathias. Der har lavet René en lille tusse lige før. Han har vist glemt at sige undskyld.
1-1. Stillingen er 1-1. 40 minutter spil. Af anden halvleg. Ja. Pølserne var gode. Ja. Det har været en god dag. Og Spansbjerg IF Spart tester den frem. Og den tager frem. René han tømmer den. Så kommer Dennis. Morten styrer. Så står fra Dahl ud. Og ind kommer Thomas Mortensen. Tager der ind. Sådan. Nu kommer den høje Thomas. Frederik og Blok på toppen. Ja, åbenbart. Så tager ham på toppen. Ham den høje. Tommer, René vinder hovedstød. René han laver den lige taktisk. Det ved ikke, hvor den er, men han ved godt, hvor den er. Så kommer Thomas. Han laver finten. Thomas tømmer ned. Godt lavet, Thomas. Dennis slår den lige over til Blot. Nøj. De skal have på indlæg opspil nu. Ja. Og så lige... Og han tager ned målmand. Målmand sparer den frem. Godt udspark, målmand. Ja. Godt lavet. Emil Hedder råber til til målmanden. Godt udspark. Så siger målmanden den. 1000 tak, står jeg. Det er noget nyt, Emil har venner. De gamle venner er ikke Emil. Og den kommer frem. Op til Dennis. Dennis dribler. Og Dennis bliver ved. Indtast til opspil. 4 minutter tilbage i første halvleg. Stillingen er 1-1 på Blåvandshuls. Anden halvleg på i Oddsbøl Stadion. Fra Blot med et langt indkast. Ja, bare slå den ind mod. Hvorfor kommer Thomas ikke imod? Og den kommer ind til Dennis. Nej, ind til René. Nøj. Og den kommer. Nøj. Og Spansbjerg clear den. Og den kommer frem til angriber. Der kommer med en dyr slår ind og vinder. Nej! Han kommer først på bolden! Det siger en tak, siger du. Og så bliver der frispark til Spansbjerg IF. Ja. Så er Thomas løbet. Det slår nyt. Og den kommer. Han finder sig selv næsten. Ja, i Spansbjerg spiller finder sig selv. Ej, hvor er det en smart find. Sådan gør jeg også, når jeg gider spille fodbold. Så finder jeg mig selv. Dom Morten. Dot lavet. Han kaster den ud i indtil. Han kaster den til en forkert spiller. Ja, kan jo ikke forskel på farverne. Han er farveblind. Og den kommer René. Så René Pace. Han spiller den til Mathias VP. VP ser i Blot. Blot, han spiller den tilbage til Mikkel. Mikkel ser Morten. Morten, han dribler. Så er Morten kørt. Indtast til Oddsbøl. Hvor tænker I, jeg får den der i året? Så er det bare for glade. Indtast til Oddsbøl. Så godt du ikke forstår det, tror du skal Indlæg for Frederik Blot. Han taster lidt over. Kommer ind til. Nu i Tommy Thomas og Dennis. Og den kommer op. Så kommer Mikkel Dyrslund ind i den. Dom Mikkel. Og den kommer op til Dennis. Indtast til Oddsbøl. Dommer. Ja, så Tom får et dag lidt sted for Mathias VB. Nu kommer Blot i den med sit lange indkast. Han taster. Tommer ind. Den rammer Dennis. Nej, Dennis. Nøj. Og den kommer Dahl. Nøj. Hvad laver Marco i dag, Mikkel? Mart.
Ja, arbejde. Tror jeg. En i Quint. Stillen er 1-1 i anden halvleg. 1 minut tilbage. Plus tillægstid. Det har været en god kamp. Topsøgerspil med det mål. Der har også været meget udskiftninger her til sidst. Ja. Fordi det er så varmt, så er det så hårdt. Yep. Men der er også nogen, der spiller hele kampen. Ja. Sejt nok. Og den kommer Morten Tør. Kom igen, Morten. Kom igen, Morten. Morten glider. Og den kommer op til Mikkel. Nej, Mikkel. Mikkel laver en fejlaflevering. Den kommer ned til Jeppe. Jeppe ser Richard helt over. Richard ser Mikkel. Mikkel. Så lad den gå ind. Så tager jeg kassen. Jeg har holdt 0 heller i til 6, og det må jeg gøre det. Var der nogle knivmøller? Nej, ikke lige. Du har 4 minutter i går. 4, det var det kræves. Hvor kig til den. Så afgang. Kom med. Gutter, I må ikke løbe 2 derom. Mads, så er det med retur. Du skal også ud. Så fortsætter vi her i tillidstiden. Hvor sige, der var lige lidt tekniske problemer. Kom, jeg vil gerne skifte næste gang. Så fortsætter vi. Målmanden er langt. Ja. Kommer. Mikkel vinder hovedstød. Eller kommer Morten. Mikkel. Morten sparer den fremad. Kommer op. Ja, Mikkel sparer den fremad. Richard, han dribler. Thomas. Mats sender Dahl. Så har vi en pause. De skifter, Spansbjerg. De skifter da godt nok også hele tiden. Ja, det er fandme irriterende. Blot med et langt indkast. Så forventer vi da et mål nu. Kom så Blot. Blot, han er helt vildt god til at tage snit over. Og den kommer ind over. Og den kommer ind. Der var en, så tager Morten. Der tager Morten, og så var den helt ved siden af. Det er lige med 1-1. Ja. Jeg tror sgu ikke, der kommer mere mål på den her. Nej. Den kom frem. Og den kommer over mod Thomas. Så kommer Dahl ind. Nej, Dennis ind. Og den kommer op mod René. Det der tackler René, så kommer den tilbage til Dyrslund. Dyrslund spiller den videre til Jeppe. Jeppe lader den nå til Richard. Richard spiller den op mod Dennis. Dennis ser René. René sender Anders. Stop indlægget.
Nej. Den er et eller Så tager man op. Mikkel vinder hovedstød. Så tager man tilbage til René. René ser Richard. Richard slår den indover. Kommer op til Mats. Nej, kom nu! Målmanden tager så god tid. 2 minutter tilbage i kampen. Eller tilbage i teletiden. Og den kommer op til Jeppe. Når den lavede Jeppe, vil jeg lige at tage dem af. Og for at hætte til den. Og så kommer Morten. Nej, frispark til Spansbjerg. Jeg vil have det sidste mål til opspil. Det satser vi på. Og den kommer. Richard, der er det, Richard. Richard, Mats, sparer den fremad. Den kommer op til Dennis. Nej. Kommer op. Så kommer blot. Og den kommer. Der er det, Richard. Og den kommer op. Thomas sætter den videre. Nej, det er René, der kommer. Så kommer Dennis. Indtast til hotspil. Det sidste minut. Nej, det sidste halvstund. Kom så hotspil. Hvis det er det mål. Så er Jeppe med frem. De satser det hele nu. Kom nu, Jeppe. Hvad laver de? Tag målmanden op. De satser det hele. Kom op. Thomas! Nej! Anders. Skal de Og den vinde? tager frem. Og den tager frem. Skal de vinde? Kampen endte 1-1. Den Spansbjerg og hotspil. I hotspil skyder at vinde 1-1. Nej, den ender 1-1. Ærgerligt. Nej. Kasper, lad være. 1-1. Det var sgu lidt en lortekamp på hotspil. Hvem synes, der var holdets bedst i dag, Christian? Det ved jeg ikke lige, men jeg synes... René spiller også godt med. Det gør Richard også. Ja, super. Og så ved jeg ikke lige, hvad mere.